Hej, jeg hedder Vivi. Velkommen til lidt ny inspiration til dine mixed-billeder. Vi har i Create Art været så utrolig heldige at få fingrene i det her lækre rispapir fra Stamperia i Italien. Det findes i forskellige størrelser, blandt andet 50 x 50 cm, der passer perfekt til billedet som baggrund. Så er der lidt at arbejde ud fra. Du får det også i en A4 størrelse, som for eksempel den her. Det behøver man jo selvfølgelig ikke lade sig begrænse af, for det kan jo implementeres i billedet hvor som helst og arbejdes færdigt med akrylmaling. Du har også mulighed for at få forskellige motiver i det samme ark til at klippe ud, som du kan kombinere i dit billede, hvor du har lyst til, at det skal være. Rispapiret er ualmindeligt lækkert, blødt at arbejde med. Det er samtidig transparent, og så er det utroligt stærkt. Jeg tror, jeg vil tage udgangspunkt i motivet her, og det klipper jeg lige ud. Det er en rigtig god idé at spraye med vand først på papiret, da det jo er et materiale, der arbejder. Så kan jeg placere det der, hvor jeg synes, det skal være. Jeg tror, jeg lægger det her. Det, der er super godt ved Stamperias rispapir, det er, at du behøver ikke lime bagsiden først. Du kan putte lim direkte oven på billedet. Jeg bruger sådan en modeler som den her, fordi den har en rigtig god bredde og en tykkelse, der gør, at man kan trække limen og samtidig få det til at ligge fuldstændig glat på lærredet. Så jeg tager og dypper det i limen, der er beregnet til det. Og så starter jeg inden fra midten og limer ud. Og så trykker jeg samtidig ned. Rispapiret, som jeg har klippet ud af, indeholder nogle fine motiver. Blandt andet den her lille luftballon. Og den har jeg brugt i et lidt mindre billede, hvor jeg har klippet det ud og så limet det på som en af de sidste step i processen her. Som du kan se, er der rigtig mange muligheder på, hvordan du kan anvende rispapiret, så det er bare at komme i gang og kaste op i det. Rigtig god fornøjelse.